Hej, mit navn er Frederik. Jeg er 26 år og arbejder til daglig med IT. For 3 år siden der besluttede min kæreste og jeg os for at købe et hus, som skulle renoveres. Det har vi aldrig gjort før. Så vi har kun lavet små gør-det-selv-projekter. Men jeg skal lige love for, at vi har fået lov at bruge kræfter med diverse projekter, som i mange tilfælde kræver godt værktøj. Så nu hvor jeg har fået chancen for at blive ambassadør for Ryobi og teste deres produkter, så sprang jeg selvfølgelig til med det samme. Og jeg har modtaget den her batteridrevne rundsav, som jeg vil dele mine erfaringer med. Modellen hedder RCS18X-0, og rundsaven er en del af Ryobis OnePlus-serie, hvilket gør, at den kan bruge alle 18 volts batterier, ligesom alle andre. Så det her 18 volts batteri passer i. Saven er lavet i metal og plastik, hvor selve klingehuset her, det er lavet i metal, og den planflade, som kører imod træet, den er også lavet i metal. Og i et skab skal der selvfølgelig være hylder, så her er jeg lige i gang med at indstille parallelanslaget, som gør, at man nemt kan indstille en bredde, og dermed nemt følge pladen, når man saver. Og her havde jeg så ikke overvejet, at den ville komme i vejen, men den tager vi lige af, og så saver vi videre. Hvad synes jeg så om produktet? Nu vil jeg sige, at nu har jeg haft den i 10 dage, og jeg vil ønske, at jeg har haft den, siden vi startede med at renovere. Fordi det er et værktøj, som alle gør det selv og bør eje. Den er rigtig god afbalanceret. I kan se her, når der ikke er batteri i, så hænger den lidt til siden. Snart der kommer batteri i, stort set helt lige.